Det går bare ikke. Universitetet er simpelthen for dyrt. Der skal jo magi for at løse det her problem. Var der nogen, der sagde magi? Men det er jo den magiske Søren Sparfeldt. Og jeg er kommet for at redde dig. Hey, hey, easy contract, easy contract, træk kort, hey, hey, skynd dig. Okay, det lyder jo let. Haha, sådan en busker som dig, du laver vel bare et dumt håndtræk. Ah, rolig nu. Lad nu trylleklovn lave os et træk. Skriv dit navn, så jeg kan finde det. Jeg kigger ikke. Det ser vist ud til, at de kort er væk. Prøv lige at finde det. Hvad? Fik du mig til at underskrive en udmeldelsesæde? Der var ikke lige så mange korn, fine studerende. Hov, der var noget, der er øret. Tada! Værsgo. Hvad er det her? Det er da ikke en mønt. Ej. Ej, ej. Ej, er jeg tilmeldt så mange kurser? Ja, og du skal gøre det på én blok. Det er meget hurtigere. Ej, det er da vildt uretfærdigt. Nej, det er ren magi. Hvem fanden har lukket ham ind? Jeg er kommet ind med magi! Han bare være. Han fatter jo åbenbart ikke en pind. Jeg skal vise jer magi, der vil slå benene væk under jer. Stellarium, stellarium, philosophicum, aquarium. Acceleratum, deceleratum, bum! Oh, fuck. Det er ren magi. Så kan jeg også bare stå op. Det er langt mere effektivt.